Hey, hey, hey. Ven, goddag. Velkommen til Den Danske Brumbas, min kanal. Mit navn er Brian. Du er... Det tror jeg faktisk, det var forkert. Rækkefølge. Men det her, det er en lille reklame. Reklame! Hashtag opgadosho, bang, bang, bang. Men det er for mig selv, så det er okay. Jeg har i sin tid lavet nogle forskellige armbånd, og jeg synes faktisk, at det seneste, jeg har fået lavet, er faktisk en af de flotteste, pæneste, nydeligste. Hvis faktisk, de er lidt lækre. Det synes jeg faktisk. Og nu har jeg ikke autofokus på, så det tager vi lige og knalder på. Vi knalder lige en autofokus på. Åh, autofokus! Der, sådan. Autofokus! Yeah. Godt, er klar? Autofokus! Yeah. Da-da-da-da-da-da-da! Sådan, det var godt. Det er ikke det. Skal vi have den lidt herud, så jeg kan få noget lys på den? Jeg har ikke andet lys herinde. Ja. Og så har jeg haft alle de her forskellige låsetyper her. Lille, smal, tynd plastik. Og så har jeg haft en stor, bred, tyk plastik. Jeg har haft en metal... men det er alle sammen sådan nogle her. De er egentlig meget smart. Ja, det er sørme lidt smart, det her. Og så har jeg forsøgt at lave sådan en nydelig lille knude, der skulle poppes op igennem sådan en lille, og så det er også smart. Alt det har jeg lavet, og jeg overvejer at sælge de her armbånd. Så hvis der eventuelt skulle være en, der gik og lystede for et armbånd, som jeg har lavet, så må du gerne skrive en lille mail. Selvfølgelig er der en pris på det, jeg skal jo have noget at leve af, ikke? Og materialen, de koster jo også og sådan noget. Nej, jeg vil ikke sælge sådan nogle grimme armbånd. Næ, du kan blive fri, kan du? Det var bare en reklame. Om hvad? Ingenting. Nej, der er faktisk en spidsshirt. Jeg har lavet nogle t-shirts logo med brumbassen foran og en på ryggen bagpå inde på spidsshirt. Og jeg kunne da lige se, om jeg kan smide et link hernede i beskrivelsen. Det var sådan set det, min reklame her, den gik ud på. Hvorfor sidder jeg så og snakker om armbånd? Jeg vil bare blære mig lidt, fordi at jeg er ikke masse producerende af dem her. Det troede jeg ville blive, jeg troede, det kunne være mega skægt, men nej. Og så det der med, at vi skal alle sammen have fat i jeres postkasse og sådan noget. Nah, jeg tror, der er for meget arbejde i at sende sådan et enkelt armbånd her i forhold til indtægter og udgifter. Men det kunne da være sjovt, det kunne da være en mægtig sjov. Så jeg vil bare smutte igen. Spitshirt.com.com. Den Danske Brumbasse. Ja, det hedder den faktisk. Den hedder faktisk den Danske Brumbasse. Tror jeg nok. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Det er rigtig, rigtig dårlig reklame, det her. Det er bare mig, der sidder og fjoller. Synes, hvad du vil. Gør, hvad du vil. Smid en kommentar. Gør noget. Bare hold dig mund og hold dig selv beskæftiget. Det vil være tosje fint. Skal vi lege det? Så leger vi det. Fæ lege. Jeg synes faktisk, det er fede armbånd. Ja. Det er Brian. Enda. Hauza. Buja. Jeg kan lige se, der er skygger stadigvæk. Det tror jeg faktisk ikke, der vil være på grund af de lamper, der jeg har investeret i. Ew. Det må jeg ikke sige på tv. Men det er noget piger, de render rundt med ned mellem benene. Fjolle hoved. Det sletter, Lolle. Ja, det skal nok. Kanon. Tak fordi du kiggede forbi Den Danske Brumbasse, min kanal. Hold den flyvende!